What? Er den lidt smeltet, er den ikke? Ej, det må man sige. Ej, nej. Jamen, det er lommen! Jeg skal bare lige have lidt. Skal vi se kapsen i video? Jamen, er det en griner video eller hvad? Er der nogen siden, blev sendt på hospitalet? Det lyder da ualmindeligt meget som et lille kickvær. Han fik flødeforgiftning. Kæft, mand. Man skulle altså også tro, nogle af de der sims der, de fik flødeforgiftning engang, men hvis vi forstår sådan en lille en. Nå, hvad siger, hvor er Kaspers video henne? Where is deres harding in videoen? Jeg er bare helt blind af, ikke? Eller uploader han den i går? Nå, den er dernede. Jeg er blind. Jeg skal leve og fløde her, bare i en uge. Jeg har overvejet, at jeg skal ringe, om det er ambulancetid snart eller sådan noget. What? Hej og velkommen til den her video her. For ikke så lang tid siden, der lavede jeg sådan en lever eller andet i 24 timer. Jeg har lagt mærke til dig. Jeg vil sige, det der med at leve er noget i 24 timer, det er nogenlunde noget, man kan forholde sig til, men at leve i en uge er fucking ost. Jeg vil sige, at leve og fløde har været i en uge. Altså leve er ost i en uge, det er jo max drengerøv, men fløde har været i, det er jo bare klamt. Altså, hvis det var sådan noget Tex-Mex strimleost, det kunne jeg nemt snilt leve af. Måske. Hotel Trivago. Mange skruer. Det er da svært at leve af noget i 24 timer og sådan noget. Så jeg tænkte, jeg vil prøve at leve udelukkende af én ting i en uge. Og det her, det tror jeg ikke, I skal gengive derude der, børn. Fordi jeg tror, det er rimelig sundhedsskærligt. Men der er mange proteiner i ost. Jeg ved bare ikke, hvad en fløde har meget tid, den går ud på. I forhold til sådan... Fordi normalt sådan en mozzarellaost. Det ved jeg ikke, men der er sådan forholdsvis meget protein i ost jo. Så er der også fedt i. Så man kan jo godt leve i en uge, hvis man sådan gør det sådan... Vil du bare leve af døgnet lige nu? Det kunne være ikke fuldstændig streamer, men samtidig også bevæger sig lidt. Så jeg tænker, at vi gør noget andet. Lige nu, der står jeg... Men jeg tror ikke, det er noget, jeg vil anbefale folk, men de er bare nogle drengerøve. Foran mit køleskab her, så jeg tænker bare at åbne det, tage min hånd ind, og så tage en ting ud. Og den ting, jeg tager ud, den ting skal jeg leve af en uge. Jeg stikker min hånd ind. Jeg ved faktisk, vi prøver at tage den her... Sølvpapir. Det kan hun ikke leve af. Men fløde har været til. Altså, betyder det bare... Hvad betyder det egentlig, det ved jeg ikke engang. Altså, er det bare fucking fløde, der bare sådan er blevet ostet? Det er fløde, Havarti. Jeg skal leve af fløde, Havarti. Mælk og fløde. Fløde, Havarti. Kan man ikke sige sådan noget næringsindhold eller sådan noget? Næringsindhold. Vægttab. Der er godt nok rimelig meget... I mean, hvis man sammenligner med oksekød, der har sådan noget 14-16% fedt, så er der jo lige så meget fedt i, og der er endda flere proteiner i. Men hvis det er sådan en 38% fløde har været til, eller hvorfor den? Ost, der er elsket på tværs af generationer. Og spiser ost og har været til. Og smoler med krøllerne op i røven, ikke? Som sagt, jeg skal se, om jeg kan leve af det her en uge. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at overleve, eller overleve, det kommer jeg nok med dig, men jeg kommer til at leve af det. Overleve, det gør jeg nok. Hold up. Det er en uge, men jeg vil prøve, og det starter fra i dag. Lige nu, der er det lørdag. Nu starter vi ud med den her, så kan det være, at vi skal ned og købe mere flø her, hvad jeg siger. Jeg ved faktisk ikke, om den er for gammel. Lad os starte ud med vores morgenmad. Jeg tænker bare, at vi starter... Hvorfor tager man også en flødehavarti, mand? Der er så meget frødere end ost, man kunne tage, mand. Altså, hvis man endelig skal proppe sig med lort, så proppe det sig med god afføring, du ved. Prøv lige, vi havde sgu da også Jax i skole, ikke? Og der havde vi sgu da også en veninde, der fucking... Så var det, vi udfordrede. Hun sagde, at hun fik 50 eller 100 kroner eller sådan noget for at spise en helt flødevarti. Og det var bare sådan, ja, money move, money move. Tachishi, 10, 9, 8, 7, 12, 14. Det var fandme gusten, det der, mand. Puh, ja. Starter du med en stille og rolig morgenmad med 2 skiver havarti. Det smager jo lidt af plastik, egentlig. Det er også bare den mest krads first prize, jeg har været til nogensinde. Fuck, det havde jeg ikke glemt, det kan ikke. Jeg kommer bare til at sulte mig selv, fordi jeg ikke gider have mere havarti til sidst, mand. Vi ses til frokost. Hvis det bare var ren mozzarella strimleost eller sådan noget der, det var da sgu da fucking froderen. Okay, Kribo. Jeg skal lige have min frokost, Jan. Hvad er den der stank sådan? Han lugter lidt. Han lugter lidt. Kæm. Hvad er det der? Det er fløde, Havarti. Kun det? Ja. Mener du det? Ja. Altså, man skulle lige vil give Kasper den. Kasper, han offrer sin krop. Altså, Kasper, han er jo basically en fitness-youtuber. Han bruger jo sin krop til at lave indhold. Så er det jo bare et spørgsmål, hvad for noget mad han smider i kroppen. Men altså, han bruger sin krop til at lave content. Han er jo basically en fitness-youtuber. Det der, det bliver du syg af. Puh, Kap. Men jeg skal leve af det en uge. Mener du det? Ja, det er første dag i dag. Det er den måltid med det. Jeg er fandme sulten, ja. Jeg fik det til morgenmad. Vil du gøre mig en tjeneste? Hvad er det? Bare sådan, efter 3 dage, bare lige sådan, send et billede af din afføring. Bare lige gør mig en tjeneste. Send poopy pictures, please.
Nej, du får sgu ikke noget fly her, Vart. Jeg faldt i søvn, efter jeg var ude og lave det med Jan. Nej, træsko. Jeg giver dig sige det mere. Så... Træsko? Træsko, så er det nej. Så er det fandme nej. Træsko, han elsker Havarti, han gør. Det er noget, han ved noget bedre end at have fly her, Vart. Men lige nu, der er det natten imellem. Så er det fandme nej, træsko. Så er det fandme nej, træsko. Simon, ledede han så kun en halv ost på en hel dag? Det er da rimelig god kostplan, vil jeg sige. Dag 2 er over. Jeg kan ikke spise noget aftensmad. Jeg går bare direkte i seng. Jeg har intet energi. Jeg ved ikke, hvor sundt der er det her. Men i stedet... Jeg skulle prøve at leve på en ting endnu, så det... Det er det, jeg gør. Jeg gør det for jer. Hvis Kasper skulle være fuld drengerøv, så skal han jo bare leve af koldskål og kammerjunker en hel uge. Så det er fucking kæmpe alfa. Så er det dag 3, og jeg har fået en okay nat søvn, så ikke det, der skete jeg i går. Der var jeg ikke særlig frisk, men det kan være, at jeg er ved at komme over det. Det kan faktisk være, at jeg skulle... Men det er jo snilt. Ikke det danske madplan. Bare koldskål og kammerjunker, jamen det skulle også bare få mimet. Jeg med Hawaii'et mig, inden vi startede, for at se, hvor meget man egentlig tabte, så jeg tænkte, det kunne næsten være en kur. Flø Hawaii til kuren. Nå, men jeg... Ja, det bliver sgu ikke bedre, det her. Men jeg skal til frisøren her lige om lidt. De har fået lov til at åbne igen jo. Og det er jeg rigtig glad for, så jeg skal lige ned og støtte en... Kom, Anders, for sådan en lugtås til munden. Mums. Kurter. Jeg ved faktisk ikke, om han er fra Kurdistan. Jeg ved faktisk ikke, hvor hovedet han er fra. Jeg laver lige en madpakke, som jeg gjorde her forleden, og så hvad hedder det? Der er et hår på den her. Jeg har lige noget frokost med, jeg lige spiser, hvis det er okay med dig. Ja. Lige at jeg er i gang med sådan en video, hvor vil du lige pakke den op? Jo. Bare giv mig et stykke. Det lugter allerede. Ja, ja. Hvad er det? Det er sådan noget flø her, bare til. What? Ej, den er lidt smeltet, er den ikke? Ej, det må man sige. Ej, nej. Jeg varmte lommen. Jeg skal bare lige have lidt. Nå, vil du have noget drik til? Det er skorsten! Jeg må ikke drikke noget. Jeg skal bare leve. Jeg lever kun af fløe her bare til en hel uge. Okay. Jeg har det tyndeste lort, jeg nogensinde har haft i mit liv. Ja. Ja, my man. Træsko, kom væk. Ej, træsko, stop for helvede. Jeg vågnede lige her. Her til vores. Nå, skal der blot. Eller, bare tidligt. Jeg vågnede, og jeg kan ikke huske noget efter, at jeg havde været ved vejen. Køleskabet stod også åben lige der, lige vågnede lige før. Jeg tror, jeg er gået ind for at få fat i noget flød her, Marti. Og så er jeg skvattet op. Så jeg tænker lige at ringe til min læge, og lige høre med, hvad han siger til det. Fordi nu er det 4 dage nu, jeg ikke engang styr på det mere. Nummeret, de har kaldt, eksisterer ikke. Nice. Han, jeg ved ikke, hvad jeg tager for nummeret forkert, men jeg skal finde ud af at købe nyt fløde her, Varti, fordi det andet der ligger på jorden hele natten, og jeg tabte det på jorden, så ja, vi skal ned og have mere fløde her, Varti, i hvert fald. Hele mavebrønding, er det rigtigt? Ja, hvad siger du? Jeg har det ikke særlig godt, og jeg har ledet fløde her, Varti, i 4 dage, så jeg vil bare høre, hvad jeg skal gøre. Jeg har besvimt nogle par gange. Altså, du kunne starte med at stoppe med at spise det fløde her, Varsen. Ja, så jeg skal ikke købe mere af det. Ej, det skal nok være dumt. Ja, okay. Nå, men jeg prøver at stoppe med det så. Literally gourmet mad. Vi vil lave aftensmad nu. Jeg har valgt at smelte min flø her, Varsen, her, så godt man nu kan. Fordi min læge sagde jo, at jeg skulle lige spise lidt mere varieret. Det kunne godt være derfor, jeg besvimede og sådan noget. Jeg har det ikke særlig godt. Men hvad gør man ikke på YouTube? Hvad gør man ikke? Det er det, folk de vil have. De vil bare se 24 timer. Det her, det er en rigtig channels. Det er en rigtig udfordring. Det her, fuck, det ser mærkeligt ud, det her. Er alle fucking øste, så er fløde her, Varti. Så er det Dave. 6 eller 5, jeg kan ikke engang finde noget. Jeg tror, det er 5. Og det er virkelig ikke særlig godt. Jeg har noget fløde her, Varti, her. Jeg tænker, jeg prøver at gøre... Hvem køber sådan noget ost, mand? Man køber sgu da sådan en... falden sådan en mellemlaget Arla, et eller andet sjovt, hvis det skal være noget. Eller man køber noget sådan noget strimleost, eller sådan noget. Så køber man sådan nogle helt færdige ost. Man køber sgu da aldrig sådan noget der. Lidt med på en anden måde at spise det, fordi... Det kunne godt være, det var fordi...
Fordi jeg kunne ikke så godt lide, når det var... Klauberost, ja, for eksempel. Nu tænker jeg, hvad nu, hvis man skærer det ud og får det til at ligne noget andet? Hvad var det, der sagde sådan? Det er ting, hvis man kunne få... Når man glemmer, man har et barn. ...som noget andet. Man lavede det om til sådan noget, der lignede ostehaft, så eller sådan noget. Så kunne det være, det smagte lidt bedre. Altså, det er virkelig bare det her, det er det sidste forsøg. Fordi jeg... Det er bare molervoks. ...havde noget bekrok med armen her tidligere og sådan noget. Men det var... Jeg ved ikke, men det er bare virkelig svært at få det her havarti ned. Det puser det eneste rigtig præcis. Og det er fandme også derfor dig, Træsko, hvor fat du skal ned. Nu vil jeg lægge mig over på sofaen, og så... Jeg vil lige tage en skraver igen, fordi jeg fandme ikke, jeg glemmer til, at jeg kan få ordentlig måltid igen. Jeg spiser en frokost, og så går jeg over på sofaen og lægger mig. Og jeg har det fandme et ordentligt godt. Kort efter at have lagt mig til. Du er da gerne med nyresten, eller hvad siger jeg, Chas? Hårdt hos... Tæt på at dø af flødeoverdosis. My man. Det er dag 5, tror jeg. Nej, Træsko. Eller så er det dag 6. Jeg er ikke helt styr på det. Jeg blev indlagt i går efter det sidste klip, I så. Jeg har muligvis nogle billeder, fordi Thijs Kajs, hun tog nogen, for hun har grineren på, og jeg blev indlagt. Jeg er lige blevet udskrevet. Jeg har fået noget sukkervand indbords, men jeg har ikke fået... Jeg nægtede at spise den, så derfor var de nødt til at slippe mig. De sagde, at hvis jeg blev ved med at spise det, der fløj her var til det, og sådan noget, så vil jeg nok kratte af. Jeg tror muligvis, jeg er nødt til at stoppe. Hvad her det? Eksperimentet nu her. Jeg har kun fløhabarti på mig. Så jeg er nødt til at give op her, ellers så dør jeg simpelthen. Nice lige. Jeg må smide håndklæde i ringen. Min krop sagde stop, så må man lytte på kroppen. Det må man da. Nå, men bare fordi man blev indlagt, så skal det da ikke ødelægge hyggen. Jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video. Bare fordi man er blevet indlagt, skal det da ikke ødelægge hyggen. Jo her. Tak. Kæft, mand. Så er man sat med for Fyn af. Jeg der gav mig den sindssyge idé, at jeg skulle prøve at leve af det her i en uge. Hvis I andre sindssyge idéer. Bare fordi man er blevet indlagt, så skal det da ikke ødelægge hyggen. Kæft, mand. Det burde stå på... Prøv lige at forestille alle de der 30-årige, 40-årige kvinder, der bare tænker, at de har bare lavet den mest unikke indretning i verden. Og så har de bare... så har de bare fået sådan et sat det der kæmpe skrift op på væggen, hvor der bare står det der fuldstændig basic shit der, som alle bare har på deres fucking væg. Og så er der bare kapper, der bare skriver. Bare fordi man bliver indlagt, skal det ikke ødelægge hyggen. Det er altså... poetic shit. Så skriv ned i kommentaren, så kan I ende med at komme op ligesom ham her, for det gjorde han nemlig. Hvis I er rigtig stejse, så går I ned på den blå knap, der hedder Bliv medlem. Der kan I støtte kanalen med en lille håndør. Det kan være en 20'er, det kan være op til 500 kroner, tror jeg. Det kan I støtte kanalen med hver måned, så vi kan lave nogle federe videoer. Og så kan du faktisk også komme op ligesom den her person, for det gør den her person. Og Stunks. Det er fandme drengerøv støt. Det er det kraftedeme. Det er fandme drengerøv. Måske at støtte en hjemløs, og måske lidt mere drengerøv, men jeg bliver også hjemløs, hvis I gør det. Så det er så super. Og tak fordi I så med, og så ses vi igen på næste lørdag. Vi ses. Hej hej med dig. Jeg skal have en pizza eller sådan noget nu. Tak fordi I så og så ses vi igen på næste lørdag. Vi ses. Hej hej med dig. Jeg skal have en pizza eller sådan noget nu. Unøst. Hej hej med dig.